Så har jeg været ved at lave et birketræ i spor 0. Håber, at det er i hvert fald det bedste, jeg har lavet indtil nu. Den sjoveste måde og metode, jeg har lavet indtil nu. Der har brugt 112 stænger af 0,6 mm ståltråd. 112 stænger. Og så halvanden pose Hygge-flor. Og der kan vi se ind igennem bladen, at der har jeg set en gren, der er knækket af. Og går vi lidt længere ned, så vi kan se det samme der under neden. Der er også en gren, der er knækket af. Så sammenlagt vil jeg tro, det har taget cirka 4 aftener af 3 timer. Så det er 12 timer. Det er ikke så vanskeligt endda. Så det er et birketræ fra Remstrup Banens værksted. God fornøjelse. Hej.